Jeg hedder Mette. Det her det er min skønne søn David. Og jeg vil gerne introducere dig til en fantastisk idé, en rejse, et livsprojekt, som jeg har snakket med David om. Nemlig, vi skal en tur til Italien. Min gamle far på 85 havde fødselsdag her den 31. marts sidste år, og der var vi nede og fejre ham. Mens corona endnu havde alle de her restriktioner med en masse mennesker, der ikke måtte være sammen. Så vi var få af gangen, og vi havde mange gæster af min fars gamle venner inde, og vi sad og snakkede om gamle dage. Og så siger min søn David, mor, du har lavet så mange spændende eventyr. Jeg var også med på et. Og så sagde jeg, ved du hvad, David, det skal du ikke sige to gange. Enten skal vi gå Caminoen, eller også så lad os tage på motorcykel til Italien. Italien rundt simpelthen. Og det har vi faktisk gjort. Altså noget ud af, så vi har købt os hver en motorcykel, og hvis jeg nu lige tog motorcykel, David, vil du så ikke fortælle lidt om din motorcykel, og du får lige mikrofonen her. Ja, David. Jamen, det er en Honda. Jeg har købt den privat, brugt af en gammel, sød, ældre herre, og den sat i stand hos Enghave Motor, og nu er den klar til at køre. Ja, lige præcis. Og David, du skønne søn, som jeg glæder mig til at tage afsted med. Nu skal du se her, dig der kigger med. Det her, det er min Honda Rebel. Den er også en brugt model, men ikke kørt så meget. 5.000 har den kørt, og nu i dag, der skal den ind og have noget et lille form for visir foran her, og der skal noget GPS installeres, og et ekstra USB-stik, og det er, hvis ligesom du har fået det, David. Og gearviser. Du har fået en gearviser, og en du har en GPS, der kan sidde på lige præcis der, og du har en vindskærm, det var der i forvejen, det skal jeg have på. Så skal jeg jo have købt mig en tanktaske, og så skal der bagpå her en toptaske, ligesom David har det. Og der skal et par sidetasker på, som David har mulighed for at sætte på der. Det skal jeg have installeret der, de kommer først om 3 uger. Og så skal der en motorbøjle på. Og helt seriøst, det er en helt fantastisk oplevelse, vi skal ud på. Vi skal være afsted 2 fulde måneder. Vi har altså allerede besluttet turen. Og turen, den, vil du ikke fortælle lidt om den kort, David? Jamen, vi tager afsted den 21. juni. Ja. Og vi tager ned til Hamborg, hvor vi først og fremmest skal se på et museum. Og derefter tager vi videre fra Hamborg til Innsbruck. Og fra Innsbruck ned til Italien. Og så den vej rundt mod uret, eller med uret faktisk. Ja. Ja, så vi tager simpelthen nattoget, vi har bestilt billetter og købt dem både frem og tilbage. Og så skal vi en tur til Venedig, og så skal vi opleve Venedig, og så hele østkysten, Sicilien og vestkysten hjem. Vi skal en tur til Siena, Firenze, Pisa og op og slutte af i Gardasøen. Og nu, inden det begynder at regne bare i dag, så må jeg se at komme i motorcykeltøjet, fordi nu skal den ind og have udstyr på. Tusind tak, fordi du kigger med. Det er meningen, at jeg på forskellige kanaler, nemlig min hjemmeside www.mettebl.thomsen.dk vil skrive om turen, ligesom jeg på Instagram-profilen MetteBLThomsen, på YouTube-kanalen MetteBLThomsen og på Facebook-siden MetteBLThomsen vil uploade. Og du kan følge med under hele turen, og det skulle jo gerne være ud i et foredrag og alt muligt andet spændende, men det tager vi til den tid. Følg med på de her forskellige medier. Like og del og gør ved, lad os få lavet en god tur ud af det. Det, der er det vigtige i denne her tur, det er, at det er et projekt, der hedder Generationer med livsglæde. Alt det, jeg havde med min far, alt det, vi ikke nåede, det skal vi opleve sammen, David og jeg, på vores måde. Og så kommer der masser af projekter hen ad vejen, når jeg skal have mit lille barnebarn med bagpå og rundt og opleve de danske øer. Der er så mange spændende ting, der ligger og venter i pipelinen. Så forløbet tak, fordi du kigger med. Så er der snart afgang. Så er det bare på med hjelmen. Den er vi selvfølgelig valgt i lidt neonfarver. Det giver sig selv. Og på med udstyret, så skal vi afsted. Noget fornemt, at man får lov til at parkere inde i selve butikken.